Men den næste, det var Match of the Week, 1 ud af 2. Og det var altså... Nej, det var, ja, det var også... Ja, jeg havde lige glemt, du var Chelsea-man. Skal vi snakke om den, eller... Ja, det kan vi det godt. Jeg sagde 1-1. Jeg sagde 2-2. Oh. Det er så typisk, jeg sagde 2-1 til Arsenal. Hvorfor er jeg den eneste, der tror på jeres hold? Nej, fordi du altid går mod dit eget hold. Nej, det gør jeg bare aldrig. Og du går altid med Arsenal. Det er... Altså, yeah. Så selvfølgelig sagde du 2-1 til Arsenal. Ja. Men det var fandme nemt. Ja. Yeah. Fuck, I var dårlige. Ja, vi var pis. Så altså, det er der pis. Er du håbløst? Det var altså, sådan idéforladt-agtigt. Ja. Yeah. Det var virkelig, som jeg skrev på Twitter, det er sådan, altså, jeg har vitterligt set et hold med bedre spilforståelse for hinanden. Altså, vi kunne ikke lave tre sammenhængende afleveringer. Nej. Altså, det var... Og der var ikke noget pres. Nej, det var pinligt. Yeah. Jeg var så overrasket. Jeg var sikker på, de kommer til at gøre, hvad Palace gjorde sidste år. Conor Gallagher til Mans of Deck Partey. Og jeg kommer til at have hver sekund af det. Så ser jeg, han ikke starter. Så ser jeg bare Aubameyang, Sterling og Havertz. Eller bare, yeah. Det kan jeg huske. Også bare Graham Potter plejer at styre bare sådan noget. Ja, han var faktisk... Var Loftus Cheek startet, ikke også? Jo. Ja, han så ham kan heller ikke sige hej med. Det ved jeg godt. Jeg føler, den Kai Havertz-chancen sagde sådan alt. Løber dernede sådan på kanten af feltet, og så smækker den 3 meter op i luften, yeah. Hvor der er sådan ingen, der kan fucking nå den. Altså sådan. Jeg er virkelig noget på punktet, hvor jeg ikke kan se, hvad fuck pointen er med Havertz længere. Han er ikke god til noget. Altså, jeg så en, der beskrev ham som den mindst intimiderende spiller. Altså, alt som forsvarsspiller, må du stå og kigge på Havertz, har bolden og tænke, hvad vil han gøre? Ja. Han har ikke noget fart, han har ikke noget fysik, han kan ikke fucking drible. Han kan, det eneste, han kan ikke... Han skruer til men det er jo, altså det er jo ikke sjovt, hvis han ikke har scoret det mål, så var der ikke nogen, der ville, altså. Du kan ikke vide, hvor han var. Det er jo det, han kører på. Ja. Jeg hørte kommentarer noget med, at man skulle sådan begynde at convert ham lidt, sådan lidt lave sådan Joe Linton-agtige ting. Altså sådan, han har bare ikke den aggression i sig. Men drop den offensive rolle. Altså ja, sådan, så skal han droppe sig. Der er for mange midtbandspillere til, han skal ind og... Det er det. Ja. Og spille, altså bare, fem Kovacic startede ikke. Ej, det forstår jeg selvfølgelig ikke. Det er også sindssygt. Altså, Kovacic er med længde af vores bedste midtbanespiller, og nok en af vores bedste spillere overhovedet. Så møder man nummer 1 i ligaen, og tænker, han behøver ikke starte. Ja. Fuck det. Det er sådan lidt nuværende. Ja, nej, det var, der var ikke noget taktisk ved Chelsea, der gav mening i den kamp. Intet. Intet vi gjorde ikke noget anderledes. Vi gjorde præcis, hvad vi plejer. Ja. Og det fungerede. Ja. Og Zinchenko tilbage. Oh. Ja. Altså, det var ikke hans, man kunne godt se, han var rusty, men... Han er der bare teknisk. Han er der bare. Og Thomas Partey, der er så mange gode ting. Mange gode ting at sige om Arsenal. Fucking Saliba, mand. Han er så ligeglad. Altså, bro, han laver en offside-fælde på Broja. Og går ned inden ham bagefter. Ja, præcis. Og hvem er der? Der er en eller anden, var det Sterling, eller en eller anden, der sagde, at Broja er den hurtigste spiller i Chelsea. Ja. Saliba fik bare lige, når man blinkede, så var han op. Det er lidt trist. Det er faktisk lidt trist. Ja, det var også lidt. Og så er alle mål, så er det der mål, der går jo sådan. Det er også bare frustrerende. Og der er så mange, altså, det er hjørnespark. Ja. Altså, Cucurella. Der bare står og krammer. Saka. Havertz, der ikke rammer bolden. Ja. Selv Thiago Silva så sås ud. Thiago Silva så meget sås ud, men de kunne også komme ud. Altså, vi havde sådan 4-5 spillere, der kunne have noget at forhindre. Det fucking hjørnespark kom ind. Også fordi, at det jo faktisk en assist for fansene. Fordi Saka skal til at sparke hjørnesparket. Ja. Og så får han kastet noget på sig. Altså en krus. Og så går han sådan, nå, så må jeg tage hjørnesparket om. Og så sparker han hjørnesparket, og så skruer på det. Det er længere match. Nice cross, nice assist der. Ja, så lidt af fansene lige at kaste ting ind. We got you, selvfølgelig. Charity FC var det hele. Også fansene. Ja, selvfølgelig. Og i stedet for Saka lige løber lige ud mod Iwan. Vi skal lige så Auba lige kan se os. Nå, ja, lad os lige løbe cirklen. Men det var jo nothing personal. Det var nothing personal. Så jeg ved ikke, hvad der er med Gabriel, men han er selvfølgelig bare en klon. Han er shithouse. Han har spillet faktisk sådan... Okay, faktisk en del af noget alligevel. Men alligevel, altså... Det er som om han sådan... Bro, han er ikke en del af det der. Men han tager det bare på sig. Hvad laver han? Og det der med... Man har over 300.000 likes på Twitter. Faktisk ikke. Og det der tweet, han lavede. Det der med, nice kick around the boys. Bro, det skete for et år siden. Kom videre. Det er shithouse. Det er typisk færdigt, han gør jo det, fansene elsker. Yeah. Altså, Arsenal fansene elsker. Det er rigtigt. Ja, altså, 100%. Om det var også det, for jeg sved, at jeg blev fucking pissed. Men hvis det var fucking Mount, der gjorde det, så ville jeg sige, fucking legende, mand. Det er også det. Det var også det, jeg har sagt om sådan Ben White. Altså sådan, han er den type, alle Arsenal-fans elsker, men jeg kan godt forstå, hvis modsatte fans. Det er derfor, det er faktisk dejligt, for vi har Ramsdale, Ben White, Gabriel, Xhaka også. Vi har mange af de der spillere, som har elsker, karakter. Som alle andre hedder. Det har man brug for. Det har man virkelig brug for. Ja. Men Arbok, kan man lave den promovideo? Hvad? Fuck ham for at lave den promovideo. Altså, det er søvnligt, at jeg tænkte, hvad laver du? Jeg så den, og var sådan lidt, okay, så jeg noget behind the scenes. Det var sådan,
alt de siger til ham, så er de bare sådan, så er der så, jeg forstår, hvad som virker ret afvisende overfor det. Okay, jeg har måske lige lyst til at sige whatever, men han er så ligeglad. Han siger det bare. Altså sådan her, sådan, ja, det kan jeg godt sige, whatever. Ja, yeah, det, og det er sådan, så er det bare hans eget problem. Altså, så må... Jeg vil sige, jeg er så ligeglad. Jeg har bare fokus på, hvor fucking gode vi var. Ja. Altså, fordi I var shit. Ja. Så det kan jeg godt forestille mig, I har fokus på. Men og hvor nemt det var at vinde. Altså, det var den første udbanede sejr, der har været mellem top 6 klubberne i år. Ja. Og vi fik det til at se nemt ud. Ja. Men Aubas præstation overraskede mig heller ikke mod Big Six holdet. Han var bare usynlig. Ja, han er bare ikke god. Og jeg så også det der med, Gabriel Jesus havde 60 touches i kampen mod Aubas 6. Så det viser jo sådan rimelig... Ja, rimelig meget, det viser fucking meget. Ja, det gør det. Så, ja. Ja, det er sådan en kamp, hvor det er sådan... Altså, jeg føler ikke engang, at jeg har noget at sige til det, for du er bare deprimerende. Altså, det var bare det håbløst. Ja, der var ikke noget. Nej, altså det problemet er sådan lidt, at vores forsvar er bare sådan lidt sås nogle gange, og vores angreb er noget af det værste, jeg har set. Det der, hvor Stirling bare står med bolden, og nærmest bare så stille, kigger op. Ikke nogen afleveret til, så bliver han bare taklet, og står han bare, hvad skal jeg gøre? Ja, præcis. Det er sådan en opsummeret Chelsea-offensiv. Ja, fuldstændig. Jeg kan huske, at jeg snakkede så meget Stirling-signing op. Jeg synes bare ikke sådan... Jeg var allerede i highboarden, dengang, kan jeg huske. Nej, vi var med på Koulibaly-hypen. Ja, det er rigtigt. Som vi mangler. Ja, det er jo så også, det hjælper jo heller ikke. Det hjælper jo ikke, vi mangler fucking Chilwell, vi mangler Rhys James. Ja, skaderne har også ikke hjulpet jer overhovedet. Også i sådan en kamp, Kepa. Ja, altså, vi skal bare give Mendy bolden. Ej, fuck. Der var flere gange, vi sendte Mendy. Skyd den ikke, Mendy. For helvede. Hvad laver du, bro? Altså, nogle gange så tænker jeg, han lever i sin egen fucking drømmeverden nogle gange, Mendy. Han er vibes. Virkelig vibes. Det er sådan, at han har bolden. Ej, jeg stresser, hver gang han har bolden, for jeg ved bare, han laver et eller andet dumt lige om lidt. Ja. Men ja, men jeg må ikke være flandet at sige... Jeg har aldrig været så afslappet. London er rød. Oh, at the moment. Lige pisse eller noget. Yeah. Let's be real. At the moment. Formæssigt. Yeah. Men det er endnu et statement fra Arsenal. Yeah. Og jeg synes, det er fedt. Vi har mødt fire Big Six hold nu. City har kommet med to. Det siger også noget, synes jeg. I skal ikke blive alt for high, fordi I har ikke mødt City endnu. Nej. Og I venter på en stor test. Ja. De to. Jeg ved godt, du joker. Men jeg ved godt, du joker. Men så low-key, de to kampe blev fuldstændig sindssyge. Tror jeg. Håber jeg. Ja. Yeah. Altså, jeg glæder mig til netop at se mod City, fordi... Altså, ikke, nu er der en joke før, men det er jo den ultimative test. For nu har jeg vist, okay, I kan sagtens nemt tage Chelsea og... hvad hedder det? Tottenham og Liverpool. Det, så, men ja, Tottenham og Liverpool, ja. Så sådan, okay, City bliver fucking spændende. Ja. Det er blevet sådan rigtig topbrag. Vi er title contenders. Jeg håber bare, vi vinder os. Wolves, så vi går til VM som nummer 1. 5 er nede og fører Premier League fra start til slut. Så lige en VM... Det er sådan noget 2. Ja, præcis. Det var lidt irriterende. Det kan jeg godt stå. Jeg glæder mig. Det kan jeg fandme godt stå. Ja, men jeg har også den der fine, jeg vil gerne på en eller anden måde bare have overstået udskampen, og så break. Men jeg synes i hvert fald godt, at vi alle sammen kan blive enige om, at Arsenal er, som du også siger, title contender. Ja, det skal folk sige nu. Ja, det er altså straight up title contender. Hvis du er 13 runder ind og ligger nummer 1, og har lagt nummer 1 nærmest hele vejen, så er du også title contender. Ja, så er det altså ikke tilfældig. Hvis der har været alle mulige andre. Jeg kan fandme ikke huske, det var dansk Premier League pre-show, whatever, ikke? Altså på Viaplay. Jeg kan ikke huske, hvem der nævnte det, men de var sådan noget med, det var en eller anden United-kamp. Var det mod Liverpool? Jeg kan fandme ikke huske det. Hvis de vinder den der, skal vi så udskubbe helt fra title-contenders? Jeg er sådan lidt... I stiller stadig spørgsmål til Arsenal. Men I vil simpelthen gerne have United op, når de ligger nummer 5, eller whatever, på det tidspunkt. Ja, det er rigtig nice. Så jeg tror vildt, at det er på grund af, at det er Arsenal. Sådan, det er det. Det tror jeg. I guess. Ja, det har nok noget at sige. Yeah. Let's be real. Ja, og det... Fair nok, grundet historikken. Nummer 5 sidste år. Yeah. 8. Det giver mening. Så. Anyways. Yeah.